kunst i forhold til, eller i form af alle de der plakater, der bliver sat op over det hele. Det er vel en form for sin egen kunst. Tape det hele til. Du både kan se detaljer, og du kan se en mening med det, og ja, man virkelig kommer ind bag ved hele processen og sådan noget. Det synes jeg er ret fedt. Er det kunst, at alle væggene, eller mange vægge ind til sociale arrangementer er lavet som en glasvæg? Når håndværk, den gode idé, og så en eller andet ekstra, det ligesom mødes, det er det, der giver mig en kunstoplevelse. Hvad så Frans Ibenfeldt? Jamen altså, hvad kan jeg gøre? Jeg er ikke rentalist. Jeg kan lide god idé. Ikke kun en brølende kronhjort.